Vi man efter en ufrivillig pause i sidste weekend, så er vi så dobbelt så opsatte og dobbelt så motiveret og dobbelt så meget energi til årets sidste kamp mod frem i morgen. Ja, altså det var, en, det var godt nok en bed at ikke skulle spille mod HK. Uh, både fordi vi var uh, sat op, virkelig sat op til, til kampen som altid, men også at uh, vi gerne ville have sluttet ordentligt af på hjemmebane. Det må vi så uh, revancere i, i, hvad hedder det, mod frem uh, på udbanen, hvor vi uh, skal give... Alle dem, der følger med i Kolding IF og klubben, en, en, god, en god kamp til at gå på, på slut året af på og gå på ferie på. Så, så det bliver ekstremt vigtigt, at vi, vi både er klar men vi også vinder. Frem, de har ikke haft nogen stor point høst, men vi så sidst her på omsætningshavnparket, at det er godt fodboldhold, og de kan godt finde ud af at spille fodbold. Hvordan sikrer vi os overtaget på kampen i morgen? De har været godt med i stort set alle kampe, frem til 70-80 minutter i alle kampe. Uh, og det er jo vores job at sørge for, at den uh, kamp bliver uh, så hård og så uh, ja, lang for dem uh, som overhovedet muligt. Uh, vi skal være aggressive, vi skal være intense. Vi skal sørge for, at uh, der bliver løbet ufattelig, ufattelig mange meter i den kamp uh, fra begge hold. Og uh, gør vi det, er vi skarpe uh, foran kassen, uh, fordi vi skal nok komme til chancer. Er vi kyniske, jamen uh, så vinder vi også overfrem i morgen nu skal jeg nok lade være med at bede om en opsummering over hele efteråret, men kan du se øh, over den her proces, at vi tænker fremadrettet, vi forsvarer fremadrettet med bolden? Kan du se en udvikling i, i de her ting, som vi arbejder med i, i hverdagen? Jeg tror, at hvis, hvis vi tager øh, øh, efter kampen i morgen, øh, forhåbentlig, så tager de her sidste 32 kampe, altså en, en sæson bare, at vi tager fra vinter til vinter, jamen så har vi scoret stort, næsten to point per, per, kamp, og det vil sige, at vi over i en ufattelig lang periode har, har gjort det rigtig, rigtig, rigtig fint. Når vi kigger på tallene bagved øh, resultaterne, jamen så er vi bare far det bedste hold i så mange sekvenser af spillet. Det vi ikke har været bedst i, det er at udnytte de chancer, øh, som vi øh, skulle, øh, skulle have gjort, øh, og, og, og være, være kyniske den sidste, på den sidste tredjedel. Det var jo mod Skive øh, i sidste kamp. Og jeg kan mærke på drengene, at vi bliver skarpe og skarpe, så jeg glæder mig helt hjernedødt til i morgen, fordi at vi kommer til at komme frem over stepperne, vi kommer til at skal være skarpe og kommer til at, at kræve mange chancer, og så glæder jeg mig til at glæder mig virkelig til, at efter en velfortjent hård kamp, at stå med, med tre point, som, som, vi skal i morgen. Tak for den tid, vi går her til sidst. Har du truppens flotteste overskæg? Ikke nu. Jeg tror, jeg tror Kusk har det flotteste overskæg, men nu er, nu måneden snart over, og så, og så kan vi så få fjernet det igen. Sag mal,